Hey, velkommen til den 8. december. På den 8. juledag, fint. Jeg er min nissepige. Hvad så der? 8 smurte boller, 7 kys på stjernen, 6 tur i kanen, 5 gange slikke, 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 4 ridder, ranke, 3 lunedaler, 2 gode nødder. Det er det, alle nisser kan lide. Fuck af med hue.